Hvordan ser det sammen? Her, hun er. Lad mig lige fortælle jer omkring de sidste 2 dage her, om jeg har oplevet. I går, der var det jo selvfølgelig den kamp mod Danmark mod Japan. Og det tabte Danmark desværre 3-1, men bedre held næste gang. Og jeg var ved at, jeg så den kamp der i storskærm. Vi har sådan en park derovre, hvor I kan se en storskærm. Og der var rigtig mange danskere med. Det var helt vildt. Og faktisk så optog jeg nogle clips derovre fra, hvor danskerne var helt vilde, da de scorede mål der. Så ja, det var så synd, at de tabte jo. Men ja, jeg må fortælle om, hvad der skete i dag så. I dag, der har jeg jo været over ved, ja, der har jeg været ude og få noget is, fordi det var mega varmt vejr. Og for det andet, så er det sidste skoledag i dag. Og for det tredje, så er det 1 år siden, jeg har lavet min første video. Eller i hvert fald på den her kanal. I dag er det også 1 år siden, at Michael Jackson døde. Og det var så ikke så godt. Men ja, det er 1 år siden, Michael Jackson døde. Og det skal man så ikke bære af. Altså, ja, selvfølgelig er han døde, og han var en af de mest populære personer i hele verden, faktisk. Men sådan går det bare. Så håber, at alle vil huske ham i hvert fald efter mange, mange år. Så yeah. Jeg har været ude, og jeg har hvad var det mere? Nå ja, lige 2 sekunder. Jeg fik jeg lavet sådan her. Nu er den så gået i stykker, men her det sgu oprindeligt forestillet en pistol. I hvert fald sådan en slags pistol. Men ja, yeah. Man kunne lave sådan her, man kan spise den faktisk. Jeg var sammen med nogle venner, da jeg var dernede i Søndercenteret. Der så jeg nogle af mine venner lave sådan noget her. Jeg tænkte, hvorfor ikke lige det? Se, lave det. Så man kunne også finde en eller anden form for rejse til Skanderup Klitter, hvad den hedder. Man kan spise den faktisk. Det er sådan noget majs ting. Man kan spise det. Og det smager af gammel popcorn. Uden salt. Som en af mine venner sagde. Mmm. Meget godt. Det er jo faktisk meget sjovt, og så var jeg også op ved, og så er jeg også lige få klippet over, hvis I ikke har lagt mærke til det. Og vejret er jo dejligt. Det er helt genialt. Det er jo faktisk meget sjovt, så thumbs up for den dag. Og når jeg, en ting mere, det var at med hensyn til den der video der, jeg har lavet, eller den jeg er i gang med at lave, omkring danske videoblogs, den er jeg stadigvæk i gang med at lave, så bare vent til den kommer. Den kommer sikkert om nogle uger. Jeg tør ikke håbe, eller jeg tør ikke at sige, hvornår den kommer helt præcist. Men det skal nok komme ud så hurtigt som muligt, når jeg bliver færdig med den. Så jeps, vi ses. Peace.